Hej Carsten. Jeg skal snakke om Select Sport, ligesom med andre, og jeg er i gruppe med Emil og Henry og Frederik. Vores indholdsfortegnelse ser således ud, og jeg skal snakke om udfordring nummer 1, som er lever for meget af boldsalg. En kort karakteristik. Select den blev grundlagt i 1947 af den danske landsholdsmålmand Ejgil Nielsen. Han grundlagde dengang virksomheden, fordi man ikke kunne leve af at være elitespiller i Danmark, og han er faktisk en af hovedmændene bag revolutionen af fodbolden. Han opfandt den her indvendige ventil, som dengang der blev der brugt en udvendig snøre, som kunne være til gene ved spark og hovedstød for spillerne. Bolden bestod dengang af 8 dele af læder, og han var den første til at opfinde en 32-felters bold, som bliver brugt i dag. Og senere hen var han faktisk også den første til at fremstille en håndsyet syntetlederbold, som også alle producenter i dag bruger, den her form for fremstilling. Select har flere aftaler gældende i dag, og for eksempel i 1951 der indgik de en aftale med DBU om levering af bolde til landskampe, og i 1957 indgik de en aftale med Dansk Håndboldforbund og har været boldleverandør for begge faktisk lige siden. I 2005 blev Select bolden valgt som en officiel VM og OL, eller faktisk altså bare Select i det hele blev valgt som en boldleverandør til håndbold i VM og OL i 2005. Firmaet Select de sælger jo hovedsageligt bolde, eller fodbolde og håndbolde, og i løbet af de seneste par år er der også begyndt at sælge spillertøj. Og firmaet i dag har flere klubber, de laver sponsorater til. Der er blandt andet 5 klubber i Superligaen, som bruger Select-bolde, og der er en kæmpe stor klub i håndbold, som hedder PSG, og der er også masser af udlandske klubber og ligaer, som bruger Select-bolde i dag. Ja. Select Sports kritiske succesfaktor er, at de har fri kapital. Under krisen, der kunne de faktisk fortsætte med at vækste, fordi de ikke havde lån i banker, og derfor gik de udenom det her brug af banker. De er tæt på kunderne, deres leverings- og kundeservice er rigtig høj, da de kan levere dag til dag. De har en af de bedste innovative afdelinger, man kan få inden for bolde. De er altid først, når det kommer til udvikling af de her nye bolde. Så er der også deres kvalitet på deres bolde, som blandt andet den her Brilliant Super, som er verdens bedste bold, er blevet kåret som. Og så sælger Select gennem detailhandler, og de har hverken en fysisk butik eller en webshop. Deres udfordringer er, at de lever for meget af deres boldsalg, som jeg vil gå ind og snakke om. Det er, at de får større markedsandel på eksportmarkedet, blandt andet gennem Major Soccer League i USA, og de skal have kendskab via deres CSR. De har en rigtig stor del af deres markedsføring af deres CSR, og de er ikke kendt nok på den. Det skal de gå ind på. Og de skal have en større markedsføring gennem sociale medier, da det selvfølgelig er billigt. Det koster jo ingenting at gøre, kun det er at skaffe personer til den, og det kan være rigtig, rigtig nyttigt i tider som i dag. Yes, så de lever for meget af deres boldsalg, som jeg vil gå ind og snakke om. Markedet i dag er blevet mere omkomstbevidst, og med det så betyder det, at klubberne de vil ikke ud og bruge flere penge på at skaffe hele fodboldsæt, altså trøjer, bukser og handsker, hos mange forskellige forhandlere. Man gider ikke, og der er heller ikke tid til at gå ud og købe trøjer hos Adidas, bukser hos Puma og sokker hos Nike. Så derfor der er de er allerede begyndt på den her pakkeløsning til klubberne. Det er bare kun med sådan nogle sportssæt, sådan noget som kejler og ræb og sådan noget. Men Select skal simpelthen gå ud og lave sådan en pakkeløsning til klubberne. Det kommer jeg ind på senere. Men de skal i hvert fald ud og gøre den her pakkeløsning, fordi at lige så snart, nu når Select kun er på boldmarkedet, så er de meget skrøbelige, fordi sådan som Nike og Adidas, hvis de nu begynder at investere i boldudvikling, så er de rigtig meget på skideren Select. De kan ikke hamle op med Nike og Adidas og deres andel på markedet, hvis de skulle gå ind i boldudvikling. Fordi lige nu der udvikler de kun sådan nogle eventsbolde til VM og OL, Nike og Adidas. Og det vil Select gerne helst have, at de skulle blive ved med. Så Select skal gå ind og prøve at komme på markedet med tøj. Og der skal de bruge en markedspenetrering
hvor de simpelthen får flere fra målgruppen til at bruge produktet. Som sagt før, så skal de indgå i den her pakkeløsning. Og for at komme nærmere ind på den her pakkeløsning, så er det ligesom, at de køber for eksempel en bold hos Select, og lige så snart de har købt den her bold, så vil de oven i bolden få trøjer med for eksempel, de vil få sokker med, og de vil få handsker med, alt sammen fra Select. Den her pakke skulle så også kunne udvides, så som hver klub kunne købe nogle ekstra sæt af diverse genstande med i den her pakke, for eksempel overtrækstrøjer eller paradedragter, så den kom oven i sådan en stor pakke, så de ikke behøver at finde forskellige sæt ude ved forskellige forhandlere. Man kan få det hele hos Select. Yes. Konsekvensen af det så vil være, at lige så snart at Select går ind på det her tøjmarked og sælger til rigtig mange klubber, så vil de hurtigt blive et fashion brand ligesom Adidas og Nike. Og det har Adidas gået og udmeldt, at de ikke gad at være et fashion brand. Det er selvfølgelig ikke noget, der kan ikke komme et problem i at være et fashion brand, men der er mere en form for principiel sag i det her med, at de ikke gider være et fashion brand. Der kommer den her rabatordning i form af mængderabat inde i den her pakke, og hvis vi skal snakke lidt om pakken og hvad det kan ske, så er der er 980 fodboldklubber i Danmark. En basispakke, den skal indeholde bolde, træningstrøjer og overtrækstrøjer, målmandshandsker og trøjer og shorts. Det er en basispakke. Den her basispakke skal så koste 1000 kroner. Og for hvert ekstra sortiment i pakken, så skal det oveni koste 200 kroner. Men så vil der til gengæld komme en rabat på 15% for hvert ekstra sortiment i pakken. Hvis vi så bare siger, at halvdelen af fodboldklubberne betaler eller køber den her pakke, altså 490, så vil de allerede have en 500.000 kroners fortjeneste. Så det skal ud og gøre, er at gå ind på tøjmarkedet også. Tak. Kort, kilder og metoder kan du lige se her.